Velkommen til Sansefortælling med Måle for Teltater. At du lærer dine elever at stille sig frem og tage ordet, det er en af forudsætningerne for vores demokrati. Sansefortælling er et redskab til at arbejde med elevernes mundtlige fortælling. De får mulighed for at øve sig på korte bibelfortællinger, og de kompetencer, de lærer der, skal de bruge i alle kan du huske den gang, du var barn? Og der var nogen, der fortalte historier på ryggen af dig. Du sansede billeder med kroppen. Måle for Teltater har fået mulighed for at udvikle et undervisningsmateriale, hvor du lærer dine elever at fortælle historier på ryggen af hinanden ved hjælp af sansemotoriske greb. Og du kan vælge imellem 10 forskellige bibelhistorier. Undervisningsmaterialet finder du på Måle For Teletaters hjemmeside. Adressen kommer sidst i videoen. Og til de fleste fortællinger, der har vi lavet en video, hvor jeg guider jer igennem øh, sansefortællingen, og den kan du putte på i klassen direkte på smartboardet. Og så behøver du ikke selv at forberede dig så meget. Og hvis det her med sansefortællinger falder dig meget nemt, så kan du også bare bruge dem som demonstrationsvideoer, lære dem selv og guide eleverne direkte. Når eleverne har prøvet en sansefortælling 3 fire gange, så kan de selv fortælle den. De lærer det nemlig meget hurtigere end dig. Og lad dem endelig gøre det til deres eget. Pointen af ikke at lære udenad, men at være til stede og give sin marker en rar og sanselig oplevelse af en rigtig god fortælling. Når de har prøvet et par af, af, materiale sansefortællinger, så er de i stand til helt selv at finde på deres egne, og det er sjovt. Det her er altså et redskab til at lære eleverne selv at fortælle en historie hvor de i den grad forbinder sig selv med de gamle fortællinger. Problematikkerne bliver pludselig deres egne. Følelserne i historierne, dilemmaerne, bliver pludselig til deres egne. En sidegevinst er, at du samtidig styrker klassens trivsel. Deres relationer på kryds og tværs. Du modvirker ensomhed og stress. Og så normaliserer du kropslig nærhed, og det trænger vi i den grad til kropslig tilstedeværelse og velbehag giver livsduelige elever. What's not to like? Og det er altså meget mere end at lave pizzaer eller regnvejr på en kammerat. Og jeg tør godt love, at de samtidig får åndelig føde. Måske tænker du, at sansefortælling kun er for indskolingen og minikonfirmanter. Men de større elever og konfirmanderne, de har jo stadig en krop. Og mange har allerede prøvet materialet af med stor succes. Jeg kan fortælle, at de beder om mere. Takket være Ole Kirks Fond er materialet gratis. Hvis du liker de videoer, du ser, så hjælper du til med, at materialet kan komme ud til endnu flere. Og tak fordi at du vil dele dem med dine gode kolleger og på de sociale medier. Tak fordi, at du lyttede med.